velkommen til den her video. I dag har jeg Sara med og Katrine med. Hun så lige på gulvet, fordi at jeg skal lægge make-up på Sara. For mig. Med bind for øjnene, og jeg kan ikke se noget som helst. Jeg kan kun føle, og så kan jeg føle i hendes ansigt. Så ja. Og sådan vil vi bare gøre. Og jeg åbner den her kasse, så det tag lige den der ned, fordi så fjerner vi alle spejlene, så kan man ikke se noget. Jo. Bortset fra kameraet, men jeg regner med Sara så sød ikke og kigger. Så jeg tænker lidt, at jeg bare vil forbinde for øjnene. Ja, og så vil den ligge dernede. Og så er kassen klar. Det hedder Make-up Challenge. Okay. Jeg tænker lidt, vi starter med noget sygt. Og det er, at vi lægger hendes kindeben. Luk den der. Den også. Ja, og jeg giver opbasterne. Okay, giv mig sådan en, den der store. Den her. Ja, ved jeg det. Hvis det er den store, så ja. Okay. Og jeg vil være så sød ikke at kigge. Okay. Jeg tror ikke, jeg lægger det her godt. Jeg tror heller ikke, jeg kommer til at lægge det godt. Jeg skulle lægge det på mig. Det skulle Katrine også. Jeg skulle lægge det på Katrine. Okay, nu tager vi noget som simpelt op i ansigtet på hende. Ja. Ej, lad være, Katrine, du griner meget højt. Jamen, det skal... Ej, det er et nyt lag, fordi jeg tror, jeg lige er kommet til at gøre det over. Så tror jeg, det er sådan her. Og så lægger vi det op ved kindebenet, tror jeg, vi er. Så se. Så du læner hovedet sådan tilbage. Ej, jeg føler mig bare lidt sløret. Bimmer! Godt så vil jeg godt bemme den der store øjenskygge. Altså, hvor sidder den henne? Den her. Nå, er du sidder der? Er det der den store? Eller er det Nej, det er den lille. Det der, det er den store. Altså, kan du ikke se forskel? Jo. Okay. Hvad vil du? Jeg siger, har du bimmer det inde på mig? Nej. Jeg siger lige op på skolen i dag. Okay, husk mit buskort. Ja, du henter det bare i morgen. Nej. Nej, mor. Fuck dig. Nå, nu lægger vi øjenskygge på. Jeg tror, vi sådan tager. Udvalgt. Og jeg skal lige finde hendes øjne. Og der. Lidt flat. Det vil jeg jo ikke fortælle. Katrine, lad være med at grine. Så hvis hvor var vi var. Ja. Hvad skal det nu være for en? Ikke nogen. Jeg skal se, om vi kan finde en læbestift. Okay, jeg ved ikke lige, hvad den er, men den er så sådan her, tror jeg. Hvor er kameraet? Der. Ej, du råbte mig i ører. Du skulle gøre sådan her. Ej! Du vil ikke komme ind på noget tænder, heller. Det er Sjovt, Sara. prøv lige at gøre sådan her. Kunne man også bare. Åbn lige kassen. Jeg ved ikke, hvor den er. Hvor er den? Skal vi se. Ej, vi skal se, om vi kan finde sådan en ting. Sara. Hvad farve er den? Øhm, Mørkerød. ja. Hvor er den
Dine læber flotte egentlig. Ej, Sarah, prøv lige at kigge den andre vej. Jeg kan føle, at jeg ikke har den rigtig på. Kig den andre vej. Wow, og der er kommet lys igen, og jeg kommer ud fra himlen. Det var fordi, jeg var stram. Nå, kom tilbage. Prøv lige at vise mig, hvor din... Så gør det der. Og jeg ved ikke, om vi mangler mere. Mangler vi mere? Det ved jeg ikke, men du skal i hvert fald ikke skole. Mangler vi mere? Vi har øjenskygge, vi har blush, vi har læbestift. Lipgloss har vi også. Nej. Nå, kig den anden vej. Nå, ja. Nu skal jeg så se, hvor god jeg er til at lægge make-up. Så vent om. Ej, Katrine, du må altså ikke rykke på bordet sådan. Ej, nu kom der saftevand. Men det er jo meget godt, at man ved det. Nå, okay. Ja. Vi laver også nogle små nogen, fordi ellers bliver det for langt. Ja, tak fordi I gad så med, og så ses vi i næste video. Hej.